Efter volds- og trusselsepisoder eller efter konflikter, så tilbyder vi beboerne en mulighed for, at vi kan drøfte konflikten sammen efterfølgende. Det vil sige, når beboerne er landet i det, og medarbejderne er landet i det, jamen så vil vi rigtig gerne have det, vi kalder en åben dialog efter en konflikt. Og det handler om, at før i tiden, rent historisk set, jamen så satte vi jo alt muligt beredskab i gang, når der var en konflikt, men alt beredskabet gik... Hvad gjorde I der, eller? Jamen, alt beredskabet gik egentlig til medarbejderen. Det var et arbejdsmiljøperspektiv. Det handlede om som krisehåndtering, og vi havde kollegial sparring, og man snakkede i medarbejdergruppen omkring, hvordan var vi havnet i den her episode, hvordan kan vi undgå at havne der igen. Når det er rigtig slemt, jamen så fik man jo også krisepsykolog. Man blev kontaktet af mig som leder, og man fik nogle gange et forløb hos en krisepsykolog på en 3-4 samtaler. Jamen, det var rigtig godt, at vi tilbød alt det her til medarbejderne, og rigtig relevant. Men hvad tilbød vi så beboeren? Og sandheden var, at vi tilbød ikke særlig meget. Jo, det var mest i begyndelsen. Jeg blev lidt vred, der blev vred og var ikke særlig god, og blev meget vred faktisk, fordi... Hvad kunne du finde på at sige? Nej, jeg daskede til en, må jeg sige. Og det var ikke særlig smart. Jeg burde ikke udtrykke daskede, for det var ikke så voldsomt. Men altså, jeg daskede til en, fordi hun ikke ville låne mig sin mobiltelefon. Det var lige der på skolen, så jeg ved. Og jeg havde bare behov for at ringe til hospitalet, til skadestuen, og du ville ikke låne mig. Og det så blev jeg helt... Så blev jeg vanvittig, altså, så blev jeg desperat. Jeg kan huske den allerførste åbne dialog, vi havde, Kirsten, hvor du netop havde dasket til en medarbejder, som du så fint formulerede det. Ja. Der sagde du efter refleksionen, at du synes faktisk, at du havde ret til at slå medarbejderne, fordi vi fik jo ligesom løn for at være her, vi skulle kunne rumme det, så det skulle vi kunne håndtere, at du kunne få det så dårligt, at du kom til at daske til en medarbejder. Ja. Og nu bliver jeg jo bare så glad for at høre dig sige nu her, at du egentlig er kommet et sted hen, hvor du siger, du vil rigtig gerne gøre alt, hvad du kan for at undgå det. Ja. For du synes egentlig ikke, at det er okay. Men det skal jeg ikke være. Fordi jeg har lært at skade. Det gør jeg. Og det er heller ikke fair. Det ved jeg godt, men jeg viser det smart. Beboeren blev ofte jo så lige efter konflikten henvist til egen lejlighed, og nogle gange så blev man indlagt, og andre gange jamen, så fik man noget PN-medicin, men så blev der som regel ikke fulgt mere op end det. Det kunne være, at der var en medarbejder, der fik den idé, om det kunne godt være, at jeg lige skulle snakke med beboeren om, men der var ikke noget struktureret, der var ikke noget formaliseret. Så det vi ofte oplevede, det var, at beboeren blev isoleret, og i værste fald med en skyld og en skam omkring den her konflikt, der har været, fordi at ansvaret blev egentlig lagt på beboeren tit og ofte. Så det var beboerens skyld, eller? Det var ofte en reaktion, tror jeg, sådan helt naturligt, når en beboer var kommet og slået en medarbejder, at så kunne man jo godt blive enige om med sin kollega, at jamen, hold da op, der var beboeren godt nok syg der, eller kan vide, hvordan og hvorledes. Men den der opfølgende nysgerrighed og få de forskellige perspektiver på, hvorfor var det, beboeren kom og slog? Det var mere ofte historisk set nok en formaning om, at det skulle de lade være med. Det vi også hører, det er, at de føler sig mere hørt, og dermed mere tryg til at sige det, de gerne vil sige. Jeg synes, det jeg sådan har fået af tilbagemeldinger, det er, at det var et anderledes møde, men at det var vigtigt, det der blev snakket om. Og så kan det godt være, at jeg kan for eksempel huske et møde, hvor der var en pårørende med, som kom til at snakke sammen, og hvor jeg som mødeleder tænkte, det her det er bare vigtigt, at de pårørende her kommer til at snakke sammen, for det havde de haft rigtig, rigtig svært ved. På bekostning af, at overlægen så ikke kom faktisk noget at komme til ord, fordi hun også skulle gå sharp til tiden. Men hvor vi bagefter snakkede om, jamen det var bare så vigtigt, at den familie kom til at snakke sammen. Så pyt med, at overlægen ikke kom så meget til ord. Og hvor man i en anden setting, så ville det jo have været overlægen, der havde startet og sagt det, hun synes var vigtigt at sige, så har de pårørende måske bare nikket til det, ikke? Altså, så det bliver sådan vendt lidt på hovedet, kan man sige, ikke? Jo, men jeg tror også, det er det der med, at der er jo nogen, der ikke er vant til den tilgang, hvor man siger, at der er ikke nogen dagsorden, og du bestemmer, hvad vi skal snakke om i dag.
Det kan virke meget overvældende for nogle beboere eller patienter. Og jeg har da også været til nogle møder, hvor vi så har spurgt, jamen, er det så okay, at vi går over til den næste? Og tager en runde, fordi så kan det være, at du kommer i tanke om noget. Og det synes jeg altid har fungeret rigtig godt, fordi at der dukker altid noget op, som beboeren også synes er vigtigt. Eller tænker, ja, det kunne jeg faktisk også godt tænke mig at snakke om, selvom det ikke var mig, der nævnte det. Så det er lidt, det kan godt være overvældende for nogen. Og jeg tænker også specielt for vores, altså den kategori, eller den gruppe af patienter, vi har, eller borgere, vi har her, som jo er meget psykisk syge, og meget præget af deres sygdom, og meget psykotiske indimellem. Som kan have svært ved at koncentrere sig, og svært ved at sådan, holde fokus, og få sat ord på. Altså, mange af dem har ikke ret mange ord, men når de så hører rundt, altså de andre snakke om, så dukker der jo noget op. Altså, vi har i hvert fald ikke forsøgt på Tustenhuse med flere vagter eller mere kontrol, fordi vi har jo valgt at gå lidt den anden vej, og det er jo dialogens vej. Og det fortsætter vi med, fordi vi kan se, at vi har nedbragt antallet af volds- og trusselsindberetninger markant hen over de sidste par år. Jo mere dialog vi har, jo færre konflikter. Og vi har gjort mange ting, så det er ikke bare sådan, at vi kan stille det op, at åben dialog har været med til at fjerne 2/3 af alle konflikter på Tustenhuse. Men det har været et vigtigt skridt på vejen. Hvor meget er voldsepisoderne blevet mindre? Jamen, vi målte i hvert fald tilbage i 2014 omkring, jeg tror det var 175 volds- og trusselsepisoder. Og med det antal, vi har indrapporteret i år, hvis det sådan fortsætter nogenlunde proportionelt, så havner vi et sted omkring 50 i år. Så det er jo, vi har nedbragt det med over 2/3 over en periode på et par år. Hvorfor? Hvordan er det sket? Jamen eksempelvis med åben dialog. Fordi at vi nu opsøger beboeren bagefter og får at vide, jamen, hvordan oplevede du den her episode, og hvordan kan vi undgå, at den sker igen? Og der har jeg også deltaget i en episode, og det var helt tilbage i over et år siden, med en beboer, hvor vi ofte havde konflikt omkring, når han skulle have medicin i egen lejlighed. Hvor efter den her åbne dialog, der har ikke været en eneste volds- og trusselsepisode af magen til siden. Vi var vant til her historisk set, så gentog vi nogle af de samme konflikter igen og igen, fordi vi ikke fik erfaringsopsamlet. Og hvis der er nogen, der fik erfaringsopsamlet, så var det kun medarbejderne, der fik erfaringsopsamlet. Og så dannede man sig nogle idéer om, hvorfor havnede vi i den her konflikt, men vi ramte tit forkert. Ved at vi har inviteret beboerne ind i de her dialoger, i den her efterbearbejdning, jamen så får vi jo det allervigtigste perspektiv på, som er deres. Og så hører vi jo, okay, de har ikke slået på os, fordi at vi er dårlige mennesker, eller fordi at vi nødvendigvis har gjort noget forkert, men fordi situationen nu lige var sådan, og det kan minde om, du var ligesom min far, og jeg kunne ikke lide min far, eller når jeg ligger herinde i mit soveværelse, så skal I ikke komme ind til mig og give mig medicin. Så må I konstatere, at så gør jeg der, og så får jeg ikke medicin i aften, fordi det er min måde at sige fra over for medicin den aften på. Og så må vi sige, okay, hvad er vigtigst, at de får medicin den aften, og så får vi en konflikt, og nogen bliver slået, eller skal vi sige, okay, men så må vi snakke om dagen efter sammen med beboeren. Du fik ikke medicin i går aftes, fordi du lå i din seng, og så derfor valgte vi ikke at komme ind. Så hvad skal vi gøre noget i dag? Hvad så med medicin i dag og sådan nogle ting? Godt. Har I nogen holdning til det der med, at der er mange i dag, som måske går en anden vej i forhold til konflikter nedtrapning? Jamen, det har jeg jo i hvert fald som leder af et botilbud, fordi jeg i den grad også har været påvirket af de dødsfald, der har været, og brugt rigtig meget energi, både på arbejde og på min cykel til og fra arbejde, på at tænke omkring, jamen altså, er det et trygt sted at være? Er Tustenhuse et trygt sted at være? Og hvor jeg har rettet fokus imellem at gøre det trygt at være beboer på Tustenhuse, og blive indbudt til dialog med medarbejderne, at vi planlægger vores indsats ud fra feedback fra beboerne, frem for at fokusere på medarbejdertrygheden i første omgang. Og det handler ikke om, at jeg ikke synes, at det skal være trygt at arbejde på Tustenhuse, for det er også klart, det skal være, for ellers så kan vi ikke arbejde godt og professionelt. Men min tilgang til tingene, det er, at hvis beboerne er trygge, hvis beboerne er inddraget i at bo her, hvis de ser det som vigtigt for dem at trives her, jamen så havner vi heller ikke i volds- og trusselsepisoder. Så jeg har fokus på beboernes tryghed, fordi det er på den måde, jeg tænker, at vi kan sikre medarbejdernes tryghed også. Jeg
har jo det heldige perspektiv, at jeg først startede som leder af Tustenhuse for lidt over 3 år siden. Så derfor er det jo nemt for mig at komme og sige, at man skal gøre noget anderledes. Men på den anden side har jeg været en del af psykiatrien i 10 år. Og jeg har siddet til rigtig mange møder, hvor jeg efterfølgende har tænkt, at hvad fik beboerne overhovedet ud af det? Fordi vi har talt rigtig meget på beboerne, i stedet for at tale med beboerne. Og det tager rigtig meget tid at forandre. Det kan man undre sig rigtig meget over, hvorfor det tager så meget tid. Men når man møder ind til møder, som de har foregået i psykiatrien historisk set, jamen så kommer der nogen med en dagsorden. Og det er helt sikkert, at de kommer med et budskab, som de ligesom får brug for at få overleveret. Og jeg tror tit og ofte, så taler man, hvis det nu er en, der... Ja, så taler man på beboeren. Fordi hvis det nu er en, der skal udskrives for en længerevarende indlæggelse og skal ud på en boform, jamen så har regionen eller den behandlingsansvarlige, eller de har brug for at fortælle noget til botilbuddet omkring beboeren. Og så har man travlt med at tale på beboeren for at sørge for, at botilbuddet hører, hvad er budskabet nu, og hvad er det, man skal være opmærksom på, og sådan nogle ting. Og botilbuddet har brug for at spørge regionen om en masse ting, og så kan beboeren sidde der midt i det hele og fuldstændig blive kørt over. Men når det nu er måden, man har mødtes på i så mange år, så når du begynder at sige, og i dag tænker jeg, at vi skal mødes uden dagsorden, og vi har en mødeleder, og vi har nogle reflektanter med, fordi vi tænker, at beboerens perspektiv er vigtigt. Først og fremmest så er der folk, der bliver såret over og siger, jamen jeg har da altid syntes, at beboerens perspektiv er vigtigt. Men hvordan kan vi mødes uden dagsorden? Fordi jeg har altså nogle flueben, jeg skal have sat, jeg har ligesom nogle ting, jeg skal have sagt, så man møder altså noget modstand. Og det handler ikke så meget om, at man gerne mere vil lytte til beboeren, men det handler om, at vi har mødtes på en måde i rigtig mange år, og nu vil vi gerne mødes på en anden måde. Det er rigtig svært. Men jo, skammer jeg mig over, at vi har talt så meget på beboerne. Det gør jeg da. Det kunne vi da have gjort bedre for mange år siden. Men heldigvis er der jo nogle mennesker, der har kommet sig og fortalt os, hvordan at det faktisk har oplevet at sidde i de her møder, og hvor svært det har været, og hvor lidt hjælpsomt det har været. Og hvor er det da heldigt, at vi også er begyndt at lytte mere til de gode historier, der kommer. Og det tænker jeg, når man sidder på en konference i Vejle, i Selskab for Psykosocial Rehabilitering, jamen det er da så nogle af de der steder, hvor vi skal bane vejen for at blive endnu bedre, og lade være med at sige til os selv, at vi er rigtig gode til det i forvejen. Fordi det tør jeg godt indrømme, det har jeg ikke altid været god til.